Jeg skal lige lave en video mere. Jeg følger min næste video, det er om microlift gliders. Det er sådan nogle mini svævefly. Den har jeg så ikke. Det er nok fordi der ikke var noget foto med, hvorfor jeg kan åbne. Så der er så foto dernede, så den har jeg ikke læst om. Airfoil, det er sådan en vingeprofil. Der hedder Culver SD. Så der vejer 66 kilo. Og så kan du laste 90 kilo, eller sådan lidt under 90, jeg er ikke god til at regne, så skal jeg omregne 152. Minus 66. Det er 86. Du skal ikke veje mere end 85 kilo med sko og tøj og sådan. Og gerne under 80 kilo, så der er ikke mange, der gør det. Så den har jeg ikke læst, så godt være, at jeg skulle læse den også, og lige trække den væk. Den her fik jeg ikke læst. Så der er der lidt tekst i, så den kan vi lige... Den skal i hvert fald ikke så langt tilbage der. Så jeg er nødt til at få lukket noget ned snart, fordi jeg har simpelthen så meget lukket noget til vinge. Nej, jeg lukker noget dertil. Vinge, jeg skal lige 5 frem. Så er noget dertil. Så hvis jeg skal læse den næste gang, så jeg kan også lige gå ind, skal hen, der er nogle andre fly. Så det finder jeg lige ud af. Det er sådan nogle mikroglider, så den kan kun bære 80 kilo, 85 kilo, så er det ikke så godt. Står der noget med glidetal? Glidetal 25. Så det er ikke sådan specielt godt, men det er heller ikke dårligt, når det er sådan lige længe. Og se, der er Magic Dragon. Der er en forbedret version, hvornår den er fra. Så den er 1988. Og man kan ikke få byggeplan, det er også sådan en, man står op i. Så man kan ikke få fat i, man kan ikke få fat i byggeplaner. Så der er sådan flere forsøg at lave sådan nogle mikroglider. Sådan nogle ting, der var lige det jeg læste om i går, læste om sådan en Swift, Ariane Swift, det er sådan en mikro svævefly, der var 48 kilo, man hopper op i, den er så glidetal på 27, så lægger man derinde, der er sådan en lille kabine, man lægger, jeg har kigget på det på YouTube, så lægger man herinde. Der er på vej, der kommer en, hvad skal du se, kabinen der, så lægger man den. Og så glidetal på 27, men den er jo helt vildt let, så skal nok ikke meget termik. Og så kan man få elmotor til også. Der er en, der er på vej til at lave en version 3. Og glidetal på 27. Og vejer 48, så jeg kan laste 110 kilo. 110 kilo. Pilot til 55 til 100 kilo. Så det er derfor jeg skal tabe mig. Så der, det kommer fra et teknisk universitet i New York. Og sådan en, jeg ved ikke om jeg tror man sidder i den. Så den glider bare ikke, glider 20. Så kan den kun løfte 60 kilo, 65, 67 kilo, tror jeg det var. 120.
120 minus 63. Der er kun luft 67. Det skal sådan en, der er pilot under 65. Det er sådan en lille tynd mand fra Asien, fra Japan eller Kina eller Thailand. Sådan en asiat, tynd, lille tynd asiat. Eller en ung kvinde, tynd ung kvinde under 65. Så det kan godt være, at den hænger der, den hænger et eller andet sted. Så der er kun en af dem, den ligger et eller andet sted. Nej, den står der på et luftfartsmuseum. Den hænger op og loft i denne. Hvad hedder den? Den hedder Rensselaer. Den er ikke på deres liste der. Der er en faktisk, den står der. Og har de alle mulige små. Så med den video om mikroklider, så det er så lige dem jeg kender. Det er den der Swift, kender jeg, eller kender den her fra YouTube. Der er mange YouTube kanaler. Den her kunne godt finde på at købe. Den her ser god ud, glider til. Men den anden der, den der, som jeg kan udtage, ikke den her, men den der Arceopatyrix, den er opkaldt efter sådan en dinosaurus, sådan en oldtids dinosaurus, muligvis en fugl, sådan en fugl der. Og det er sådan en dinosaurus fugl, oldtids fugl. Og hvorfor der kan sit der fly. Det er klart, der er ikke noget billede af dem. De laver ikke noget, det er nok svært. Så de har simpelthen fundet skeletter af dem. Altså, de har jo fundet skeletter, de der gamle dinosaurer, knogler og sådan. Så det er sådan en dinosaurusfugl. Så det er faktisk den der glider bedst, altså det er ikke sikkert, man kan stole på de der tal. Man har glidetal på 28. Den vejer så 54, den vejer så 6 km, den anden, den der Swift Light. Så den kan laste 106 kilo. Så der kan laste faktisk mindre, der står også max take up. Så vingen også længere, vingen er næsten 13, den vinge er 80 cm længere. Næsten 14 meter vinge. Så med det er pænt højt til 28 glidetal. Og så er så lidt der, så der skal nok glide ganske fint. Så der er elektrisk, så den kan nok bære nok mere, der er elektrisk motor på. Så, men det koster altså meget godt, koster 300-400.000, sådan en. Jeg har set på den der Swift, så jeg med gammel med elektrisk motor, koster 50.000 euro. Den der koster 50.000 euro, det er 400.000, tror jeg, lidt omkring, og det er så 4 år siden. Den pris koster nok mellem 400.000 og 500.000 kroner. Hvad det her for dem? Altså man kan købe den brugt også. Jeg tror ikke, det koster så meget brugt. Så den der koster garanteret også mega mange penge, der.
set, så der er ikke noget op, som... Så skal man søge på det, der gider ikke lige nu. Så der er kun solgt 38 af dem, så der er altså ikke... Der er lavet flere tusind af dem. Så det er klart, så kun kan bygge to om året. Han bygger 2-3 om året, så kan han jo ikke sælge dem 100, så skal han også kunne leve af det. Så sælger dem 300 millioner om året, jo. Så bygger tre, sælger 3 om året. Så til 340.000 stykker, 350.000 stykker eller sådan. Så skal han bygge sådan en der hver fjerde måned. Så skal han bygge sådan en hver fjerde måned. Altså han skal jo leve, hvis han lever af det. Skal jo have en løn også til at betale husleje, mad og hus og sådan. Så hvis han sælger for 1-3 om året, 1 million, så skal han som minus bygge materialer og alt muligt andet. Så er der flere hundrede tusind til, jeg skriver ikke, hvad det koster at bygge sådan en 100.000 og sådan. Tror jeg ikke, det gør, at det meste af det er jo at bygge så 100.000 hver, så er det 700.000. Tjener måske 600-700.000, skal han også have en udgifter, mad og skal betale skat af det og sådan. Den kan flyve 11 minutter. To elektriske motor. Den er lidt på 50 meter. 2,5 meter i sekundet. Og så kan den køre 11 minutter. Så du ved ikke det der rate of climb. Ej, det kunne stå, så kan du regne ud, den kan stige 2,5 meter i sekund, og så kan du sige, at den kører 10 minutter. 10 minutter, det er jo 600 sekunder gange 2,5 meter. Så den kan stige op til 1500 meter cirka. Til mellem 12 og 1400 meter kan stige. Kan stige op til lidt over 3000 fod. Men det er nok meget god idé at lige gemme et par minutter. Det er meget god idé at lige, man skal ikke køre batteriet helt fladt. Så det kan være lige, at man får brug for at starte motoren 3-4 minutter. Hvis man er ved at nødlande, så der kan stige op til 1500 fod eller sådan noget, så har man 5 minutter tilbage igen. 4-5 minutter reserve. Så det var meget smart, og helst nu havde nogle solceller. Og kunne lade op det, bare man kunne lade op 2 minutter. Så hvis man kunne tænde motoren bare 2 minutter. 2 minutter, fuld 2-3 minutter, så det kan redde en for en rigtig dårlig situation, hvis man skal lande et eller andet sted. Så den synes jeg ser rigtig god ud.